Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Hi. It's been a week in my stabbing simulator. Oh, there come new updates, som I kan se. Der kommer de her challenges. Der kommer leaderboard. Der kommer ny verden. Og der kommer tre nye æg. Og er der secret pets? Let's check it out. Yes! Der kommer secret pets, så i dag skal vi tjekke det hele ud. Hvis I er rigtig gode, så må I gerne skrive i kommentaren, hvordan I bliver så gode. Ja. Så. Ja. Jeg prøver at komme på leaderboard lige nu. Bare roligt, det skal ikke. Jeg kan godt lade være med at filme, så I kun ser det spændende, så det gør jeg. Nej, det gør jeg ikke. Ellers kommer der så sindssygt meget besvær med alting. Så I kan bare spole videoen. Jeg tror, jeg sætter lyden fra. Sådan der. Nå, men i hvert fald, jeg har 5 Super Rebirth Token. Ved I hvad? Okay, jeg skal nok stoppe, hvis I ikke kan lide det. Som I kan se, så har jeg tænkt mig at komme på leaderboard! Man er klar med den der Gaunt Octium Consum Chestis. Super Rebirth. Var det en chest? Eller er det Secret Chestis? Det aner jeg virkelig ikke, så I kan fortælle mig det. Dark Rage Quitter! Vent lige lidt, så det vil sige, at... Er det bare mig, der lagde? Lækker det? Det lækker ordentlig meget. Sig mig, der skete lagge tapping simulator. Rejoiner lige. Et gul. Lad os tjekke nu. Ja. Og nu. Det er faktisk, det går hurtigere at trykke sådan her. Kan I se det? Eller bruge autotab. Nej, Rage Quitter! Undskyld, det bare fordi jeg er meget glad. Fordi der lige kommer simulator update. Det er så godt
er vi enige i, at det er mega godt, der er kommet en ny Tabic Simulator update. Så vi også YouTubere kan lave videoer med det. Ikke noget. Ja. Lad os købe den. Det var ikke engang en chest. Lad os bare glemme det. Ikke auto super rebuff mere. Eller ikke auto-tip. Lad os lige tjekke. Lad os så tilbage. Jeg føler mig meget dårlig lige nu i Tapping Simulator. Vent lige lidt. Hvad er den dårligste på leaderboardet? Har jeg stadig 2? Yes, den er stadig 2! Jeg kan komme på leaderboard! Easy! Hvorfor gjorde jeg nu det? Undskyld. Det er okay, hvis I ikke gider se mine videoer. Men I må i det mindste gerne subscribe til min kanal. Fortæl jeres venner, at de skal subscribe. Tell your friends. Tell your friends can subscribe to me and... Jeg er meget dårlig til engelsk. Jeg er meget dårlig til engelsk. Jeg bytter rundt. Tell your friends can sub to me. Hvorfor trykker jeg hele tiden med den knap? Go be! Hvis I kan høre nogle lyde, så er det bare uden for mit vindue. Så jeg har både min dør åben og vindue. Eller det er så ikke min mors, men... Tænk. Jeg føler, det tager lang tid, det her. Nu er jeg på leaderboard. Okay, så jeg er på top. Vi holder øje med top 68. Top 67, mener jeg. Hvor lang tid kan der gå på en højere plads? Ikke på en højere plads. Jo, jeg er på top 52. Yeah, jeg kom på top 52. Hvor er det vigtigt, bro. Hvad er det? Du er bare player. Really, bro. Gå ind i den. Jeg skal super rebirth. Jeg skal super rebirth. Equip. Nej, equip. Equip. Er der kommet nogle nye game passes? Nej, der ikke kommer nogle nye game passes. Der kommer! Hvad er det her? Hvad er det? Ikke auto super rebuff mere. Eller ikke auto rebuff.
Lad os gå tilbage til den her village, eller hvad den hedder. Lad os opgradere secret pet chancerne. Ved lige, hvor meget secret pet chancerne nu på? Boop. Stadig 4.000. Og så er der altså ikke andet bare grinde løs. Hvor er det bedst? Hey. Ej, jeg er gået til flere æg. Jeg fik en spike! Jeg bliver nødt. Ved I hvad? Jeg tror, jeg har tænkt mig ham tilbage. Eller lave en anden video. Jeg tror, jeg laver en anden video. Jeg kommer tilbage. Og det er stadig den samme video. Men jeg laver den bare som en ny video. Ses!